Velkommen til denne 8. og sidste del af gennemgangen af Matteus evangeliet. Jeg hedder Peter Bæk, og jeg er præst i Karlsund Strandkirke. Sidste gang der tog vi hul på den sidste hoveddel, Jesus i Jerusalem. Og her hørte vi om, hvordan Jesus ankom til byen som en konge, der rensede templet og satte de religiøse ledere til vægs. Og så hørte vi om, hvordan Jesus forudsagte templets ødelæggelse, og sin egen genkomst. Jesus han er kommet til Jerusalem for at blive kronet som den messias konge, han gennem hele evangeliet, i hvert fald indirekte, har påstået, at han er. Og nu må påstanden så stå sin prøve en gang for alle. Nu må det afgøres, om han har ret. Kulminationen er i første omgang dommen over og korsfæstelsen af Jesus. Men selv her i hans sværeste tid, hvor det umiddelbart ser ud som om, at Jesu påstand tilbagevises, så lader Matthæus det skinne igennem, at netop den her begivenhed, korsfæstelsen, paradoxalt nok er Jesu måde at sætte sig på tronen på. Korset er hans trone. Det vender vi tilbage til. Et andet afgørende spørgsmål er, hvad pointen med Jesu død er. Det har vi været inde på et par gange allerede, især i mellemdelen i afsnit 6, hvor Jesus begynder at afsløre, hvad hans messiasrolle rolle ville indebære, nemlig lidelse, død og opstandelse. Men i dagens kapitler, der bliver der fået flere lag til det svar. Det sker, når Jesus og hans disciple fejrer den jødiske påske skal torsdag. Budskabet om, at korset i virkeligheden er Jesu trone, det var overraskende for de første, der hørte det. Og lige så overraskende, så var det for nogle af hans kvindelige disciple, at finde hans grav tom bare nogle dage senere. Opstandelsen, det er frikendelsen af Jesus. Det synlige og det ultimative bevis på, at hans udsagn og hans påstand om sig selv og hele hans tolkning af tilværelsen at det er rigtigt. Men evangeliet slutter ikke med en tom grav. Det slutter med en ny begyndelse på en bjergtop, hvor det hele begyndte, nemlig i Galilea. Det hører vi alt sammen om i de sidste tre kapitler i Matteus evangeliet. Og det er det her afsnit 8, det er det, det handler om. Et afsnit, jeg har kaldt Messias Krones. Vi indleder med tre fortællinger, der sætter scenen i forhold til det, som skal ske nu. Her præsenteres tre lag eller tre temaer, som alle sammen spiller sammen og som er gennemgående for de begivenheder, vi herefter skal høre om. Det overordnede lag, så den, historiske kontekst, det er, at det er påske. Fejring af jødernes udfrielse fra Ægypten. Herefter så hører vi om, hvordan de religiøse ledere beslutter sig for at gribe Jesus med list og slå ham ihjel. Og til det formål, der stiller en af Jesu disciple, Judas, sig til rådighed. Der er brug for en insider til at få Jesus fanget. Så der er en påskefejring, som Jesus også vil tolke sin død igennem. Og så er der mennesker, der er ude på at fange Jesus og slå ham ihjel. Det inderste lag, kernen kan man sige, det hører vi om i salvelsen af Jesus, mens han er på besøg i Betania. På den tid så var det normalt at gøre afdødes lige i stand, gerne med vellukkende olier, inden livet blev lagt i graven. Og Jesu egen tolkning af salvelsen er, at kvinden har salvet ham på forhånd. Det var der nemlig ingen, der kunne eller havde mulighed for, da først Jesus han var død. Og på den måde så danner kvinden en stærk kontrast til de mænd, vi hører om. De forarvede disciple og den forræderiske Judas og Jerusalems religiøse ledere. Hun har set noget afgørende, som ingen andre har forstået. Hun offer store summer mod ham, andre forsøger at slå ihjel. Og Jesu tolkning af salvelsen, det her inderste lag, det er, at han ved, at planen mod ham vil lykkes men med et formål. At der skal ske en ny påske, at Guds folk skal udfries ved, at Jesus han dør. Og dermed så når vi til den jødiske påskefejring, som her kaldes de usyrede brødsfest. Gennem århundreder, der har jøderne fejret udfrielsen fra Ægypten gennem særligt et rituelt måltid. Måltidet er en form for rituel gentagelse af den nat, hvor israelitterne fik lov til at forlade Ægypten. Den nat, der sendte Gud den tiende plage over Ægypterne. En dødsengel ville besøge hvert eneste hus og slå den første fødte dreng ihjel. Undtagen hvis man havde slagtet et lam og smurt blodet på dørstolperne. Her ville døden gå forbi. Lammet ville dø i stedet for sønnen. Hver familie, der havde slagtet et påskelam, skulle spise det i al hast, for de skulle rejse fra Ægypten samme aften. Til måltidet, der, skulle de spise usyret eller ugæret brød, og der hørte fire rituelle bære vin med, der blev skænket i løbet af måltidet. Da israelitterne, de var kommet ud af Ægypten, gennem det delte hav, der kom de til sidst til Sinais bjerg. Her indgik Gud og israelitterne en aftale eller en pagt. Gud, han skulle være Israels herre, og Israel skulle være Guds søn. Sådan er sprogbroen i pakten, i aftalen. De skulle så holde Guds lov, som Moses fik skrevet på stentavler, og Gud, han ville til gengæld beskytte Israel. Da den her aftale blev indgået, der blev der også offret dyr, og I kan læse om det i 2. Mosebog, kapitel 24. Men israelitterne holdt ikke deres del af aftalen, og derfor endte de til sidst i eksilet. Og her talte profeterne om en dag, hvor der ville blive lavet en ny aftale, en ny pagt mellem Gud og hans folk. Men denne gang så skulle loven ikke skrives på stentavler, men på hjertet i det indre. I kan læse om den pagt i Jeremias' bog, kapitel 31. Både Jesus og hans disciple har forladt deres biologiske familier til fordel for deres nye fællesskab, og derfor er det de 13 mænd, der spiser det jødiske påskemåltid sammen. Og det er her Jesus han fortæller, at han ved, at en af dem vil forråde ham. Og naturligvis der bliver resten af disciplerne bedrøvet over den besked. Det kan synes mærkeligt, at Judas også spørger Jesus, men måske er han stadigvæk i tvivl, om han vil gennemføre det, han har planer om. Herefter så deler Jesus et brød ud og siger, at det er hans krop. Og han deler et af de fire bæger vin, og så siger han, at det er hans blod, pagtens blod, som udgives for mange til søndernes forladelse. Og på den her måde, der sætter Jesus rammen for, hvordan vi skal, forstå hans død langt fredag. Jesu død, død betyder en ny påske. Nærmere bestemt befrielsen fra de afgørende fjender, nemlig døden og synden. Jesus ser sin egen død som påskelammes død. Hans død er stedfortrædende. Samtidig så ser han sin egen død som grundlaget for den nye pagt eller ny aftale, som Gud vil indgå med sit folk. Med sin død så viser han, at han virkelig er Messias, der tager skylden og konsekvenserne af andres fejl på sig og lider og dør i stedet for dem. Jesus knuser slangen tåget, ondskaben, men han bliver selv bidt af den og dør. Når der fejres nadver til en gudstjeneste, så er det det her budskab, der deles, når man spiser og drikker brød og vin, så gør man det med en påmindelse af og en tilslutning til hele den her fortælling. Med fortolkningsrammen på plads, så er vi på vej til begivenhedernes afgørende fase. Men der er et spørgsmål, der mangler at blive besvaret. Hvad er disciplernes rolle i alt det, der nu skal ske? Det får vi svar på i forudsigelsen af Peters fornægtelse og i fortællingen om Jesus i Gethsemane. Jesus forudsiger, at Peter vil fornægte Jesus, hvilket Peter benægter. Senere i Gethsemane have uden for Jerusalem, der tager Jesus tre af disciplene til side. De skal våge den nat sammen med ham i hans sidste forberedelsestid. Han er fuld af sorg og angst, men de er trætte, og de er ikke til nogen trøst. Det er den sidste nat, de får alene, og den sidste tid, de får sammen. Jesus og disciplene, de har dannet en næsten ubrydelig enhed, lige siden de første disciple blev kaldet lige inden bjergprædikene. De har været med hele vejen, hørt hvert et ord, og set hvert et mirakel og alt andet, hvad Jesus han har gjort. Men nu brydes båndet. Disciplerne vil svigte Jesus han vil være alene i de afgørende timer. Herefter så følger fortællingen om tilfangetagelsen af Jesus. Alle involverede, undtagen Jesus, beskrives som forræderiske eller feje. Der er Judas, der identificerer og dermed forråder Jesus med et kys. Der er den store gruppe af ypperstepræstens folk, der har svær at knibler med, og som fanger Jesus i ly af natten fordi de var for bange for, de var for bange til at gøre det om dagen. Og så er der disciplene, der efterlader Jesus alene og flygter. Det efterfølgende afsnit handler om nattens og morgens begivenheder frem til Jesu korsfæstelse. Afsnittet strækker sig fra kapitel 26, vers 57 til kapitel 27, vers 26 og det rummer fem fortællinger, som er symmetrisk bygget op. Kernen eller konklusionen på det hele findes i de to første vers i kapitel 27. De religiøse ledere beslutter, at Jesus han skal dømmes til døden. Men de har ikke selv myndighed til at gøre det, og derfor så må de gå til den romerske stadtholder Pilatus. På hver sin side af den her kerne. Der er spotlight rettet mod to af Jesu disciple, der på hver deres måde har svigtet og forrådt Jesus, men som også fortryder det begge to. Først Peter og derefter Judas. Der er på den måde klare ligheder mellem de to fortællinger. Jesus han har også forudsagt begge dele. Men deres skæbne ender vidt forskelligt. Kun Judas begår selvmord. Som læser der inviteres man til at reflektere over forskellene mellem Peter og Judas og årsagerne til dem. På hver sin side igen af de to disciples svigt, der er fokus nu tilbage på Jesus, der forhøres henholdsvis af det jødiske råd og til sidst af Pilatus. Overfor det jødiske råd, der står Jesus ved, at han ser sig selv som Kristus, altså Messias. Og han understreger det ved at citere profeten Daniels bog, det er kapitel 7, vers 13-14, om menneskesønnen, der er Gud bliver givet et evigt kongedømme, der aldrig skal forgå. Det, siger Jesus, det er hvad de skal se ske lige om lidt. Og med den sætning, der spotter han Gud, mener præsten, nu kan de med god ret få ham dømt til døden. Problemet for jøderne var, at de ikke havde lov til at udføre dødstraf, og derfor måtte de forbi Pilatus. Og det er hos Pilatus, vi hører, hvordan dødstraffen skal eksekveres. Der er mange måder at blive henrettet på, så ordet Korsfæstelse må have fået det til at løbe koldt ned ad ryggen på de af Jesu tilhængere, der var til stede. Korsfæstelsen var forbeholdt de værste forbrydere og oprørere. Og målet var at afskrække enhver, der gik med planer, der kunne udgøre en trussel mod romernes orden. Derfor var Korsfæstelsen udtænkt til at være den mest usle, ydmygende og pinefulde henrettelsesform, man overhovedet kunne forestille sig. Af samme grund der var korsfæstelse. korsfæstelse derfor ikke noget, romerne talte om. Bare ordet Korsfæstelse lyder gralt i vores ører skrev en romersk forfatter for den samme tid. Og derfor så findes der også kun fire detaljerede beretninger om korsfæstelse fra antikken. Den ene, den skal vi se på lige om lidt fra Matthæus, og de tre andre findes i Markus, Lukas og Johannes evangeliet. Og dermed er vi nået til vers 27 i kapitel 27. Resten af kapitlet handler om Jesu korsfæstelse. Matteus han har sat en kontrastfuld scene her forud for de afgørende begivenheder. På den ene side, der er Jesus blevet introduceret som Messias verdens frelser, der skal lade himlens virkelighed nå jorden. Han har undervist og helbredt, tilgivet, stillet storme og dermed handlet som Gud selv. Menneskers evige skæbne afhænger af ham, siger han. Højere kan ingen beskrives. Men samtidig på den anden side, der står Jesus helt alene. Han er blevet forrådt og forladt. Han er blevet uskyldigt dømt til døden. Den mest grusomme og ydmygende død, man kan forestille sig. Han er hånet af mennesker, svigtet af sine nærmeste og til synligheden forladt af Gud selv. Lavere kan ingen falde. Og spørgsmålet, det er så, hvordan de to portrætter forholder sig til hinanden. De fleste ser dem som hinandens modsætninger. Jesus skæbne som henrettet forbryder, gør en enhver forestilling om Jesus som Messias umulig. Men Matthæus, han er uenig. Han lader også se, at det i tråd med Jesu egen forståelse af Messias-rollen, netop er som korsfæstet, at han, altså Jesus, bliver kronet som konge. Pilatus' soldater runer, øh, håner Jesus og giver ham en kappe på ryggen, en krone på hovedet og et scepter i hånden, og så falder de på knæ foran ham. På korset over Jesu hoved, der hænger der et skilt. Det er Jesus, jødernes konge. Og på den måde, der lader Matthæus Jesu modstandere gøre arbejdet, og forventer så af os som hans læsere, at vi kan læse mellem linjerne og forstå, at det virkelig er Messias, verdens falser, kongen, som lider og dør på korset. Det var de første kristnes budskab. Jeg tror, det kan være svært at sætte sig ind i, hvor uforståeligt og faktisk frastødende det har lytt, når de kristne gjorde datidens allerstørste tabu, korsfæstelsen, være centrum for deres glædelige budskab. Da Jesus er blevet korsfæstet, der tør hans modstandere igen tale frit. I debatterne få dage inden, der lukkede han munden på dem, det gjorde Jesus. Men nu bruger de korsfæstelsen til det, den er beregnet til. Til hån og ydmygelse. Men deres ord bliver de sidste til ham. Nu beskrives begivenheder, der viser, at der er mere til historien, end man umiddelbart kan se. Der er et mørke, der sænker sig over hele jorden fra klokken 12 til 15. Gennem nattens og morgens begivenheder, der har Jesus været stort set tavs. Men nu tager han igen ordet og råber, Min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Det er begyndelsen på salme 22 i det gamle testamente. Prøv at læse hele salmen på et tidspunkt. Det er Jesu tolkning af de begivenheder, der finder sted lige der. Og herefter så udånder Jesus forhænget ind til det allerhelligste i templet, Edens have selv, flænges i to. Den virkelighed, som det sted repræsenterer, nemlig himlen på jorden, gør Jesus død nu tilgængelig. Og så er der jordskælv og døde opvækkelser. Og så sker det mest usandsynlige, de mest usandsynlige kandidater, en romersk officer og hans folk, de bliver redselslagende, og netop de erkender, hvem Jesus virkelig er. Her i korsfæstelsen, der mødes temaerne i Matteus evangeliet. Matteus han ønsker at vise, at Jesu død ikke er en tragedie eller en fiasko, men opfyldelsen af alt det, vi har fået stillet i udsigt. Her er mennesket, der knuser slangens, ondskabens hoved og selv bliver ramt af den spid. Her er Guds lidende tjener, uskyldigt forkastet af alle, men i stedet for at dømme dem, så bliver han dømt i deres sted og bærer deres skyld. Verdens ondskab og død overvindes, når Messias tager det på sig, i stedet for at gengælde. Og her er Messias, der lader himlen overlappe jorden, når han elsker sine fjender, selv dem der dømmer ham til døden, og giver sit liv for dem. Og meget, meget mere. Temaerne fortættes her. Implikationerne for den her begivenhed er svære at udtømme. Jesu død får et dobbelt efterspil. Først beder en rig disciple af Jesus, Pilatus, om at få Jesu lige udleveret. Han vil gerne undgå, at Jesus kastes i en fællesgrav, som ellers var praksis efter en korsfæstelse. Han klæder respektfuldt Jesu lige i et rent klæde, et rent lagen, og lægger Jesus i den gravhule, der var bygget til ham selv. Og to af Jesu disciple overværte. Det andet efterspil, det er, at dagen efter, så kommer præsterne og frisæerne i tanke om, at Jesus havde påstået, at han ville opstå igen. Og de vil gerne opgå, undgå, at det bedrageri, de mener, de nu har fået stoppet, ikke udvikler sig til noget endnu værre, hvis livet skulle forsvinde. Så derfor så sættes der vagt ved graven. Og dermed er vi nået til kapitel 28. Og det er det ultimative klimaks her i fortællingen, nemlig den tomme grav. Vi får ikke Jesu opstandelse beskrevet. I stedet for så hører vi om, hvordan de to kvindelige disciple går ud til graven og her oplever et kraftigt jordskælv og ser, hvordan en engel stiger ned og vælter stenen fra graven. Både vagtfolk og kvinder bliver naturligvis bange, men englen har et utroligt budskab til kvinderne. Jesus, den korsfæstede er ikke her. Han er opstået. Kom og se den tomme grav. Kvinderne får besked på at fortælle det videre til de andre disciple og møde Jesus i Galilea. De løber afsted både bange og glade, og bliver mødt af Jesus på vejen. De omfavner ham og tilbærer ham og får samme opgave af ham. Men hvad betyder opstandelsen? Ja, det er sikkert, der er sikkert uendelig mange svar på det spørgsmål, men den helt korte udgave er, at opstandelsen er det synlige bevis på, at Jesus har ret. Han er hverken vanvittig eller ond. Han er fra Gud. Han er virkelig Messias med alt, hvad det indebærer. Opstandelsen er vidnesbyrdet om hans guddommelige magt og autoritet selv over døden. Vi får den sidste fortælling fra Jerusalem. Ypperstepræsterne er så fastlåst i deres egen forståelse af Jesus, at vagternes fortælling om jordskælv, engle og den tomme grav ikke gør nogen forskel for dem. Men de har et problem, nemlig en tom grav lige uden for Jerusalem. En hver kan gå ud og se den. Hvordan skal man forklare den? hvis man nu udelukker opstandelsen, så er der faktisk kun få mulige troværdige forklaringer, hvis der overhovedet er nogen. Ypperstepræsterne, de sætter den mest sandsynlige alternative forklaring i omløb, nemlig at 11 desillusionerede disciple stjal et lig bag en kampesten, fra bevæbnede romerske soldater. Og herefter så har de overbevist tusindvis af mennesker om Jesu opstandelse, og til sidst givet deres liv for den løgn, de selv havde fundet på. Man kan jo spørge sig selv, om man synes, at den forklaring er overbevisende. Til sidst er vi tilbage, hvor det hele begyndte, nemlig i Galilea. Her har Jesus sat sine disciple stævne. Vi er først og fremmest på et bjerg. Sådan et sted, hvor himmel og jord næsten rører ved hinanden. Og så er det tema igen slået an. Som den opstandende Messias konge, der har Jesus fået al magt i himlen og på jorden. De to steder, som han er kommet for at gøre til et. Disciplene, efterfølgerne, de får nu en stor opgave. De skal gøre alle folkeslag til Jesu disciple, Horisonten er ikke længere Israels grænser, men verdens ende. Det sker gennem dåben i faderens og søndens og heligåndens navn. Og det er gennem at holde alt det, som Jesus har befalet dem. Alt det, som vi har hørt om igennem hele evangeliet, især i de fem store taler. Mennesker, der bliver døbt og lever efter Jesu undervisning, sådan spredes himmeriget. Det er en stor opgave, så hvordan skal det dog lykkes? Jo, Jesus han lover, at han vil være med sine disciple ind alle dage ind til verdens ende. De svigtede ham og forlod ham, men han vil ikke svigte dem. Han vil være med dem ind til budskabet om, at han er Messias, er nået helt til verdens ende. Og på den måde, så markerer evangeliets sidste ord ikke en afslutning, men nærmere en ny begyndelse. En ny begyndelse, som vi som læsere inviteres til at være en del af, ved selv at blive efterfølgere af Jesus, den døde og opstande Messias. Det var afslutningen på denne 8. og sidste del af gennemgangen af Matteus evangeliet. Tak for nu. Tak fordi du fulgte med.